Sådan der, så står jeg sgu her og der og laver snaps, fordi det er jo en vigtig del af jeres liv. Jeg laver også en snap. Og der kommer Jacob. Og I skal selvfølgelig... Shit. Og I skal selvfølgelig, hvis I har lyst til at følge på de andre sociale medier også. Og så, og så følg med hele dagen, for der kommer en masse gode tilbud. Jacob, prøv at se, hvad jeg har fået. Ja, det var det. Nej, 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 det var det, da du kom. Så tænker jeg bare, det bliver, nu bliver det rigtigt. Jeg kan også lade det. Jamen, Jacob. Hvad har du der? Det, vi kan ikke høre det. Det er en el-scooter. Det er en el-scooter. Ja, det er sådan, der kommer pakker med. Nå, men hey, hvad hedder det? Pakkescooter. Laks, hvordan spørger om der er noget, han kan lave tilbud på. Ja. Det kan du jo sagtens. Jeg gad godt at løbe ud på lageret. Ja. Finde en ting, og så laver vi et tilbud på den. Det gør vi efter pausen. Yes! Gør det. Yes! Men hvad hedder det? Vi skal altså smage rom. Så kører jeg igen. Du kører igen. Du har ikke lyd på. Er du dejlig? Jakob, inden du kører. Du kan lige fortælle os, hvad er den næste ting, man kan vinde for at dele? Ved, vi har udladt den her. Hvis man tager lige præcis de her to sekunder, tænker jeg. Ej, det er sådan noget. Det er VR-briller fra Samsung. Okay. Hvor sygt. Hvis man klikker forbi lige nu her, så tænker man, det er mærkeligt. Man skal gætte på, hvor lang tid det tager mig at køre en tur rundt på hele lager. Okay. Så det man skal, nu laver vi lige en lille bil- og lynkonkurrence. Det man skal, det er, man skal gætte på, hvor lang tid tager det, Jacob? Sekunder. At køre lageret rundt sekunder. I sekunder. På den her fine anordning, han sidder på. Så hvor lang tid tager det, Jacob, at køre lageret rundt på den der? I må gerne komme med jeres gæt fra nu af, og så deltager man i lodtrækning om den her, den der kommer nærmest. Så Jacob, fisk. Efter romsmænding? Okay, skal vi lave romsmænding nu her? Eller du vil gerne være med i romsmænding, ikke? Jeg skal og hun må ikke. Jeg må ikke. Yes! Så bytter I. Jeg vil meget gerne være med i romsmænding. Jeg vil også gerne være med i romsmænding. Men okay, og du får lov til at lave tilbud, åbenbart. Ja, jamen jeg skal ud og kigge på lageret lige om lidt. Har du en produktgruppe, som du tænker? Du kan ikke høre, hvad jeg spørger om. Kan du spørge derude, om der er nogen, der kan tjekke, om man må godt køre en lille smule fuld rundt på scooter på sin egen lager? Må man gerne, hvis der sidder en politimand derude, må man gerne køre fuld rundt? Eller bare sådan lidt, hvis det er ens eget... Lidt tipsy. Ja, lidt tipsy på ens eget lager. Må man det, så kan I godt lige byde den her. Okay, hvor mange sekunder tager det, Jacob, at køre rundt? Og vi skal altså også lige her, vi skal også have en præmie til, du ved, dele konkurrencen. Ja, hvis man deler. Vi har udløjet det der. Den her. Er der nogen, jeg kan spille guitar? Nej. Nej, vi kan ikke noget. Vi kan, vi ikke, det er altså, det. Vi er gode på internettet. Ting, altså. YouTube og Snap, det er det. Ja. Men I kan se ud. Jo, jeg kan faktisk spille. Jeg kan spille stop den lille kanguru, eller hvad den hedder. På guitar? Ja. Jeg kan ikke. Jeg tror også, jeg vender den forkert. Jeg kan. Nej. Jo. Men I er gode til at se Wrong Roller på billedet i hvert fald. Men ja, den der kan man så vinde, hvis man deler. Hvis man deler det her stream her, så kan man så vinde den her guitar her, man kan deltage godt, op med. Så gør det inden kl. 2. Nu skal du køre lærer rundt. Nej, det er først efter romsmagen. Jeg skal have pult først. Nå, okay, hvad er det? Men hvad for en tilbud skal vi snakke om nu? Du mangler til at fortælle os om tilbud. Jamen, det kan blive efter pausen, når jeg får mikrofonen på. Yes, okay. Så vi holder åbenbart et break igen. Så laver vi romsmagning. Jacob kører lageret rundt. Lige nu, I kan godt begynde at tippe på, hvor lang tid tager det, Jacob, at køre lageret rundt, hvis I deler, deltager løgtræk med guitar. Husk at følge på alle de andre sociale medier. Hvad hedder jeres sociale medier? Ja, noget med Christine Slot og noget med Laksrytteren. Laksrytteren, det er dig. Jeg har 3 forskellige navne. Sådan, så det bare søg Christine Slot, så kommer du frem. Ja, så kommer det frem. Kommer frem. Thomas Bente og Coolshop og jeg er Brisgaard. Og så ses vi lige om lidt, når der har været lille break igen.